Jeg vil spørge om, hvorfor I er samlet her i dag? Vi er samlet i dag, fordi at vi vil vise den vrede og så sympati samtidig for det massakre, der foregår på Sri Lanka mod tamilerne. Der er jo dræbt så mange civile her på det sidste, og så prøve at få danskernes opbakning så meget som muligt overhovedet. Og så deler vi også løbesedler ud for at få nogle danskere til at skrive mail til ministeren, sådan at han kan hjælpe os. Hvorfor er det så, jeg kan se, at nogle folk, der har sådan noget sort om på munden, hvorfor har det Altså, symbolik der? der var faktisk en dansker, som troede, at det var noget med tørklæder at gøre. Det er det slet ikke at gøre. Faktisk så fordi, at primær grund, det er fordi, at vi vil symbolisere EU simpelthen. Altså EU, de har jo været alt for passive med det her, hvor Sri Lanka-situationen, samtidig FN også, og de andre lande, EU primært, ikke? Og Danmark også jo, alt for passive. Og så for at symbolisere det, så har vi dækket vores mund til, og så i går der dækkede vi også vores ører til. Altså simpelthen fordi, at de ikke hører efter os, og ikke har lagt nok pres på os, på den Sri Lankas regering. Så det er kun det. Og hvis der er nogen, der så tror, at det er noget med tørklæde at gøre, så er det slet ikke noget med det at gøre overhovedet. Okay, en anden spørgsmål. Hvad vil I opnå? Hvad vil vi opnå? Altså, vi vil opnå det, at vi får så mange danskere til at skrive mail til Per Stig Møller, ikke? Og så håber vi selvfølgelig, at han lægger yderligere pres på EU og FN, sådan at de sammen kan lave, altså FN's Sikkerhedsråd, og så sammen kan lave, få sagt til Sri Lankas regering, at de vil have en øjeblikkelig våbenhvile. Altså alle medlemslandene. Lige nu der er det jo Rusland og Kina, som faktisk er lidt imod det. Og det er det, der er så problemet jo. Så jeg håber på, at han samtidig med det her kan få så meget pres på. Faktisk så jeg og sammen med 25 andre tamiler, vi var til København forleden, og så snakkede vi også med udenrigsministeren faktisk. Og han sagde også, at han havde fået så mange mail, og sagt til os, at jeg skal nok gøre så meget som muligt, og om vi ikke lige vil holde med de der mail der. Så sagde, og bagefter så, Maheshwaran, han er formand for Dansk Sammenslutning af Tamilske Forening, han sagde, nej, vi skal blive ved med de her mail, fordi det virker, og det gør vi også, og vi bliver ved med det her og skrive mail. Det håber jeg også, og det opfordrer også alle de andre til at skrive så mange mail som muligt overhovedet. Hvad tror I, Danmark kan gøre for, at regeringen til at indgå i våben? Altså faktisk så udenrigsministeren, han har jo ringet 3 gange til udenrigsministeren på Sri Lanka, og han har så opfordret ham til at stoppe krigshandlingerne og så prøve at få en politisk løsning med både tierne på den ene side og Sri Lankas regering på den ene side, begge parter, og så en mailer i midten, ikke? Og det er det, der er løsningen nu, og det håber jeg, at Sri Lankas regering prøver at lægge pres på EU, som så sammen kan lægge pres på Sri Lankas regering, fordi det er den vej, der skal igennem, der virker. Altså, Sri Lankas regering, de har jo sagt, at Danmark er et lille land, de kan ikke gøre så meget, men gennem EU, som er rigtig mange lande, der kan de sammen lægge pres på, og det håber jeg, at de gør. Vi står stille! Ender ved det mere? Jamen, jeg er her for at gøre danskerne opmærksom på, hvad der foregår i Sri Lanka, så de danskere, som bor i Herning, så de får informeret, at der foregår folkemord på Sri Lanka. Og det skal stoppes omgående, og regeringen skal indstille våbenhvile. Og så for at markere det, derfor er vi her i dag. Så